Metakognitiv terapi har betydet det for mig, at jeg har fået et helt nyt liv uden angst, og jeg er sikker på, at jeg aldrig nogensinde igen får en depression, og dem har jeg ellers haft en del af i mit liv. Så før at jeg fik metakognitiv terapi, altså dengang jeg havde en masse dårlige tanker og blev deprimeret og stresset, jamen der havde jeg bare sådan en vane med, at jeg tror meget det var vanens magt med at blive ved med at gruble, og det var sådan en spiral, ond spiral, der fik mig længere og længere ud i noget. Og til sidst kunne jeg ikke styre det, altså jeg kunne ikke sove om natten, og jeg har været virkelig, virkelig belastet af for meget overtænkning. Altså hvis vi nu tager en skala fra 1 til 10, hvor 1 er det dårligste, og 10 er det bedste. Der hvor jeg lå før jeg fik metakognitiv terapi, jamen når det var helt slemt, og havde mine depressioner, og også var indlagt både på det lukkede og den åbne afdeling, psykiatriske afdeling, men der var jeg jo helt nede omkring 1'er, nærmest 0. Og nu, ja, så er det jo, jeg er jo ikke en 10'er hele tiden, det kan det jo ikke være, men 9'er, altså meget af tiden, og også 10, og der kom jeg slet ikke op før, jeg var måske højst på en 8'er, når det var rigtig godt. Fordi jeg havde sådan nogle dårlige vaner med at tænke for meget over tingene. I det daglige bruger jeg de metakognitive metoder, jamen rigtig mange gange, fordi hos mig dukker der rigtig mange tanker op stadigvæk, og det tror jeg, der gør hos de fleste mennesker. Altså, vi får 40.000-70.000 tanker, og mange af mine er ikke specielt positive. Men jeg vælger så at sige goddag tanke, farvel tanke, og lad være at bruge mere tid på det. Fordi jeg har ikke brug for, at det skal stjæle en masse af min tid til nu. Så jeg går i gang igen med de ting, jeg var i gang med, da tanken dukkede op. Jeg fortsætter bare mit liv, og jeg har egentlig meget mere ro og tilgivelse over for mig selv, over for de tanker. Altså jeg tror måske før i tiden, der punkede jeg mig selv meget over, hey, hvorfor tænker du nu på det igen? Men det gør jeg ikke mere, fordi det kan jeg jo ikke gøre noget ved, det har jeg jo lært. Altså tankerne er der, men hvor meget tid jeg bruger på det, det kan jeg i høj grad styre.